Kan du fortælle os lidt om, hvad du hedder? Jeg hedder John Poulsen og er 16 år gammel. Okay, ja. Hvornår har du startet til karate? Jeg startede i 2003. Ja. Og hvad startede du med der? Der startede med at gå til Ashihara Karate i Hadsund. Okay. Kan du fortælle lidt om, hvad Ashihara Karate går ud på? Det er en karate-stilart, kontaktkarate, Ja. hvor man i stedet for Kyokushin, som meget kantet, eller så cirkelbevægelser. Ja. Tak skal du have. Har du trænet andre stilarter, eller træner du andre stilarter også? Jeg har trænet siden 2007 og frem til i starten af 11, eller slutningen af 10. Ja. Har jeg trænet sportskarate samtidig med Hadsund. Okay. Kan du fortælle lidt om dine 2 senseis i de 2 forskellige klubber? I sportskarate, der var jeg blevet trænet under Allan Busk, og i Hadsund, der træner under Sensei Brian. Okay, fint. Hvordan er det at træne målrettet frem mod 2 forskellige regelsæt? Det er svært. Ja. Måske skulle vi lige fortælle, hvad kontaktregelsættet går ud på. Hvad må man under kontaktkarate? Ja, man må alle angreb mod kroppen. Ja. Spark, stød, fuld kontakt. Over lårene også, fuld kontakt. Knæ i maven og knæ i hovedet og cirkelspark i hovedet, men ingen slag mod hovedet. Tak. Og så WKF, det er sådan det almindelige karate, som vi kender fra Dansk Karateforbund. Ja. Hvad er dine bedste resultater inden for kontaktkarate? Det her for nyligt i april måned, hvor jeg blev Danmarksmester. Ja. Okay, tillykke med det. Tak. Og hvad er dine bedste resultater inden for WKF-karaten? Det er Banzai Cup en anden plads til Banzai Cup i Tyskland. Nå, ja, tillykke. Hvad har du af favoritteknikker, når du kæmper WKF-karate? Det er typisk min bærestånd i maven. Ja. Og hvad når du kæmper kontaktkarate? Det er enten knæ i maven eller i hovedet. Okay. Hvad er fordelen ved at træne 2 stilarter? Eller træne frem mod 2 regelsæt? Ved WKF, der har man hurtigheden. Ja, så du kan overføre til det andet så? Ja, så man ikke er så tung i benene. Ja. Stadig let på tog. Og for kontaktkarate, der har man poweren for angrebene af. Spark og stød og alle de andre ting. Og hvad er så ulemperne? Det er kontakten. Altså du kommer til at sparke for hårdt? Ja, og med skinneben og ikke så meget slag mod hovedet, det kan man godt kontrollere, men sparken er jo det med skintouch og rammer vristen i stedet for med skinneben. Der beskytter de nye veste ikke nok? Nej. Det gør de ikke. Hvad har du af kommende mål inden for kontaktkarate? Der skal jeg til EM i Serbien i oktober, og VM i Rumænien i november. Og det er så inden for Ashihara-organisationen, er det korrekt? Jo. Ja. Og hvad har du af planer inden for WKF-karate? Der skal vi til DM i september. Ja. Og hvilken klub kæmper du for der? Taifu. Ja, det er godt. Jamen, tak for interviewet, John. Tak for det.